Jeg er lige stået af i Søndersø, og jeg så min ven Rikke, han stod og filmede, så... Jeg kan altid stå. Jeg er begyndt at blive helt træt i aften nu. Står og snakker i telefon. Det lyner her en gang imellem, og man kan se, det øs plasker nede derovre. Jeg tror ikke, den er blive rammer op til dig. Jeg ved ikke, om bilen er væk. Om bilen er væk derude, eller bare på vej på væk. Hvad? Nå, der skal ikke så meget her med. Der er kun buller, der er ikke noget lyn. Der var et blink der, synes jeg. Hvis vi slukker kameraet, så kommer der lyn. Der kommer jo altid, lynet kommer altid, når man slukker kameraet. Hvad? Ja, cool. Men jeg tror, det smukt. Jeg har stort set ikke nogen penge på for. Så Kan vi sende det nyt? men jeg tror, vi lægger lige en konvergenslinje eller andet nu. Det trækker for langsomt, så vel? Ja, det, jeg tror, vi er heldige i dag. Men vi snakkes med dem. Hej. Det trænger vi fandme også til. Det er bare Se, da jeg drejede mod Søndersø, altså jeg var sådan set på vej mod Bones egentlig, men så drejede jeg af lynnedslag. Hvor? Det var lige derovre. Men der kom også et kæmpe lynnedslag der. Og jeg har lige slukket kameraet, fordi jeg skal dreje. Nej, han er ikke lige noget for flere lyn lige nu. Det kan være, at vi er heldige at ligge i en linje.